Velkommen til endnu et program af Operation 6. I dag har jeg fået også en anonym opringning af en fyr, som hedder Kjeld. Jeg har lovet, at jeg ikke siger hans navn på fjernsynet. Undskyld, Kjeld. Vi er nu i det indre Husum, i det slumkvarter, hvor der render skumle fyre rundt. Og vi har fået at vide af Kjeld, at der er en mand, der kalder sig Gokkeren, render rundt og gokker den af til andre folk. Og vi tager ud og kigger på de her hændelser nu. Okay, nu har vi fundet ham. Det er ham, der står over i en blå bluse derovre ved det her busstopsted. Det er ham, vi fokuserer på nu, kameramand. Jesper. Ej, det er skrækkeligt. Kæft, det er skrækkeligt, det der. Nej, hvad fanden er det, der sker? Mester, hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Det er sprøjtet! Jeg tror, det er sprøjtet! Hvad skete der? Jeg tror, det er sprøjtet! For helvede, det her det er skrækkeligt. Det her det er hjemme skrækkeligt, mand. Hvad skete der? Hvad skete der? For helvede, mand. Prøv at høre her, det her det er mysteriet. Kom tilbage! Fuck, han stikker af. Fuck, han stikker af, ved du hvad? Jeg tror kraftigt, vi har fået vores gerningsmand. Jeg tror, gerningsmanden, det er ham. Jeg tror, vi er på rette spor. Nu skal vi bare finde et offer til. Nu må vi bare slå til en gang til. Ej, prøv at vi står lige og venter lidt. Ja, er det sådan noget? Hej. Er det okay? Ja. Jamen, det er skjult kamera. Ja. Og jeg kunne egentlig godt lige bruge dig. Ja. Ham derovre, ikke? Ja. Du skal stille dig over og lade som om, at du ikke kender ham. Okay. Det er det hele går ud på. Ja. Ham der. Ja, og så skal du bare lige se, hvad der han laver. Så kommer du over og fortæller mig det bagefter. Okay, er det? Okay. Det er skjult. Det er skjult kamera. Så er du med. Okay. TV3 plus. Ja. Okay, vi har lige fået lokkedue. Vi skal se, hvad der sker med lokkeduen derovre. Han er eddermame dum, ham der. Jeg tror kraftigt, han er med i skjult kamera. Nej, igen. En gang til. Nej, det er slemt det der. Nej, det er slemt det der. Jeg kommer over. Det skal da ikke skjult kamera! Er det sådan en lort? Jesper! Vent lige til bilen er kørt, så kommer du over. Kom nu, Jesper! Kom herover! Det er skjult kamera! Mester! Hør her, mester. Det er jeg fandme ked af, men du bliver nødt til at fortælle mig, hvad der skete. Det er fandme ikke. Hvad foregik der? Det skal da klare, mand! Han er helt ude af den. Han er simpelthen ude af den. Det står sprøjter helt vildt! Ej, han er ude af den. Fik det på mig! Står han stadig derovre? Jeg fik det på mig! Han står stadig derovre. Jeg fik det på mig! Vi løber derover nu. Vi løber over og kigger, hvad det er, han laver. Er du med, Jesper? Hvad fanden er det, du laver? De perverse svin! Jeg har meget speed. Fanden står der og tør dit tøj af på åben gade? Jesper, det her, ikke? Det må du ikke filme. Kom her. Og det her. Jeg fik det på mig! Tag ham. Jeg har ikke fået af endnu, mand! Og hør her, det her, det gør man fandme ikke. Er du klar over, hvad du gør med uskyldige mennesker? Det her, det er Operation 6. Kan du se det her i kameraet? Jeg vil bare gerne hilse på min mor. Du er lige blottet der foran hele nationalfjernsyn. Det er du godt klar over, ikke? Skrid dit svin. Det gider vi ikke se på. Det der med en plet. Man siger bare, det var en plet. Kom her. Du får en trøstepræmie, okay? Hvad er det? Jeg har en ny opgave til dig. Hvad? Det får du at se i næste program. Så er du med, okay? Ja. Kom op. Det er jo godt at her nu.